Det startede i 8. klasse, og haschen førte ret hurtigt til amfetamin og efterfølgende LSD faktisk. Da de sidder en dag og griner af mig, fordi jeg sidder og ryger mit kokain, og sidder og er totalt bange, så gik jeg ud på toilettet med 9 mm. Det billede og det view og det tegn, jeg fik der, det gjorde, at jeg fik kræfter nok til at turde bede om hjælp. Men da du så rakte ud efter hjælp, Ja. Hvor gik du så hen? Jeg henvendte mig til, først og fremmest til min sagsbehandler på, dengang der var det Københavns Kommune. Det var faktisk oppe i Nordvest. Og heldigvis, hun er, udover hun er mexikaner, så har hun også selv haft en søn, som har været ude i kokainsal og rock- og bandemiljø. Og hun har fået nok af sin søn, så hun sendte ham faktisk til Mexico en hel måned til sin egen far, til hendes søns biologiske far. Ja. Og det gjorde, at han, fordi hun var så lidt, jamen det danske retssystem og inklusiv hende selv, havde ikke energi og tid og kræfter og kapacitet nok til at opdrage hendes søn der, hvor han nu var, fordi han var kommet så langt ud i miljøet. Ja. Så han blev sendt tilbage til Mexico, og han kom tilbage en måned efter, og han opfører sig efter sine rigtig, rigtig pænt efterfølgende. Okay. Men hun havde, og det jeg vil sige med det er, hun havde en forståelse for det, jeg kom med. Ja. Og det var et kæmpe råb om hjælp. Så hun sender mig hurtigt videre til en misbrugsenhed i Nordvest. Og der henvender jeg mig, og jeg siger til dem, prøv at høre, om I sender mig til Grønland, eller til Sverige, eller til Afrika. Jeg vil bare gerne have noget hjælp. Jeg er bange for, at jeg bliver slået ihjel. Jeg skylder folk penge i miljøet. Jeg kan ikke lade være med at tage stoffer. Hvis jeg tager stoffer, så brækker mig smerte. Og hvis jeg ikke tager stoffer, så får jeg så mange abstinenser, så jeg har lyst til at slå mig selv ihjel. Eller så er det nogle andre, som jeg ligesom gør det. Ja. Så de kunne godt mærke på mig, at jeg var meget ivrig for at få noget hjælp. Ja. Der går under 2 uger, der har min sag været op til visitation, og jeg bliver sendt til Bornholm. Og på Bornholm, der møder jeg Thomas Krøyer. Han er behandlingschef for St. Ols. Og Thomas Krøyer, han er sådan en... Altså, der går 30 sekunder. Der går under et halvt minut, så føler jeg bare, at jeg kan sige alt til den mand. Ja. Fordi han netop møder mig uden skyld og skam, uden foragt, uden sådan overraskelse og sådan noget. Han møder mig rummeligt, kærligt, omsorgsfuldt, og klapper mig lidt på låret en gang, men nu når det skal til. Altså, han møder mig virkelig der, hvor jeg er. Ja. Og han er den første person i min recovery, som jeg kan sige har en del af æren for, hvor jeg er i dag. Det er Thomas Krøyer. Okay. Derfra så er der mange andre behandlere, som jeg har lyst til at nævne, men blandt andet Michael Haugved, som har kørt plan A ind på Vordorfsvej på Frederiksberg. Han var også min misbrugsbehandler. Charlotte Nielsen, som også var en del af plan A, har også været en stor del af min recovery. Og så derfra, så har jeg mødt alle mulige mennesker i Narcotics Anonymous efterfølgende. Det er der, man ofte starter i forhold til det her med at blive en del af samfundet igen og sådan nogle ting. Men Og i dag er du selv behandler? I dag er jeg selv behandler. Ja. Hvad føler du, at din fortid har givet dig af ressourcer i forhold til det at være behandler i dag? I forhold til, hvis du bare havde læst dig til, hvordan man skulle gribe det an? Ja. Min fortid og min livserfaring har helt klart gjort, at jeg føler, at jeg har en skarp intuition og fornemmelse og belæg for at møde de unge mennesker på gaden, eller i klubben, eller i skolen, eller på fodboldbanen for den sags skyld. Ja. Altså, det med at møde et menneske, der er smasket på stoffer,
og smasket af miljøer, eller ikke passer nok på sig selv, der føler, at min fortid som misbruger giver mig evnen til at kunne se dybere, eller komme med spadestik dybere, som man siger ofte. Det er man spørger, der lærer mig det. Men det her med at, ligesom at komme dybere i den relation, som man et eller andet sted skal have, når vi arbejder med mennesker. Der er mange, der synes, det er forkert at have en relation. Men jeg mener, at man bliver nødt til at danne relationer, før at vi kan få lov til at arbejde med mennesket. Føler du egentlig også, at du selv kan, nogle gange måske spotte, det er rent, jeg gætter bare, fordi det tænker jeg måske kan være tilfældet, at du nogle gange kan spotte nogle ting hos de unge, eller nogle udfordringer eller problemstillinger, som måske ikke engang forældrene kan se, kvad du selv har været der? Ja. Du rammer, altså det vil jeg sige, det er 9 ud af 10 gange. Ja. Så oplever jeg forældre, og ikke tale dårlige forældre, men altså, at der er ting, som de ikke, der er ressourcer, de ikke, eller der er fornemmelser og en intuition, som de ikke har i forhold til deres søn eller deres datters virvar med stoffer, eller der, hvor de nu er havnet. Og det er der en god grund til, fordi at stofferne har udviklet sig, miljøet har udviklet sig, verden har udviklet sig. Så hvad der skete dengang, da vores forældre de var unge, kan man slet ikke sammenligne med, hvordan det er i dag. Så ja, jeg møder 9 ud af 10 gange, at der er nogle forældre, som synes, at nu er min søn ikke røget hash i en uge eller en måned, og hvorfor spiser han ikke sundt? Hvorfor passer han ikke sin træning? Hvorfor er det, at vi skal blive ved med at bede ham om at ræse sin seng eller vaske sit tøj eller sådan noget der? Hvor har sådan lidt, slap nu af. Ja. Altså med al respekt og kærlighed. Altså, det vigtigste er lige nu, at jeres søn ikke tager stoffer. Han passer sit arbejde. Træning vil komme. Men når man slukker for rusmidlerne og alkoholen, så er det som oftest, at man kompenserer. Og det vil sige, at vi begynder at fikse os i andre ting. Ja. Om det er sukker, sex, tøj. Vi kan crave mange forskellige ting. Men der er sådan 3 ting. Altså, vi skifter rusmidlerne ud med nogle andre ting. Ja. Det er ret ofte. Det er meget, meget få, jeg hører, som der går i kirke hver dag og beder til det, der er større end os, om at få noget hjælp og noget vejledning. Det findes, men ja. Yes. Hvad er det for nogle udfordringer, du ser hos de unge, du møder i dag? Altså er der sådan et mønster i, hvad der bringer dem ud i de ting, de nu engang kommer ud i? Altså sådan, som præstationsangst eller andre ting? Sådan. Er der noget mønster i det? Eller? Jamen det er der. Det er der helt klart. Der er også nogle mønstre, som der er gengivende for de unge. Så du selv nævner kravsætning, færdiggørelse af uddannelse, folkeskolen for den sags skyld, videregående uddannelse. Det med at opføre sig i forhold til den måde, som ens forældre eller ens familie gerne vil have, at man opfører sig som eller efter. Altså det med, at der er nogle ting, man måske ikke nævner i større sammenhænge, eller man kan sige det her med, at man straffer sit barn ved at sige, nu får du ikke nogen lommepenge, fordi du gør et eller andet her. Du har taget kokain, og ja, du ringer efter hjælp, men vi kan ikke have, vi kan ikke støtte det her misbrug her. Og det der er noget fornuft i, det skal bare gøres koncentreret. Altså, så man er nødt til at finde en løsning, frem for at straffe barnet ved at sige, jamen så stopper vi bare her. Du må ikke tage kørekort, du må ikke få lommepenge, du må ikke hænge ud med dem her, fordi de er farlige. Du må ikke du skal komme hjem kl. 22. Hvorfor? Hvad er bagsiden ved at gøre det? Bagsiden er jo som oftest, det som jeg oplever, det er, at barnet bliver bare sådan, okay, I don't give a shit lige nu, fordi du giver mig ikke nogen forklaring. Du kommer med søforklaringer, som der er sådan, som bare sådan, du ved, kører rundt i space, men der er ikke noget konkret. Så det vil sige, at barnet kommer til, ret ofte i hvert fald, som min erfaring siger, altså, og det jeg har været vidne til, at barnet kommer til at bare gøre det alligevel.
bare uden belæg for, hvad der sker, når man så hænger med dem, som forældrene ikke vil have, at barnet skal hænge ud med. Ja. Hvorfor mor? Hvorfor far? Jamen fordi de er farlige. Jamen hvorfor synes du de er farlige? Jamen det er de bare. De ryger hash, og det skal du ikke. Okay, det er et lortesvar, hvis du spørger mig. Det giver ikke barnet en fornemmelse og en følelse af, okay, mine forældre, de har nogle kærlige grænser her. De sætter de her, altså de laver en streg sand her, fordi at de her mennesker her, de har måske pletter på straffeattesten, fordi de har lavet hjemmerøverier. De er måske på nogle institutioner, fordi deres egen familie ikke kan tage sig af dem. Det gør dem ikke til bedre til dårligere mennesker, men det gør stadigvæk, at barnet har en fornemmelse af, okay, det her det er måske lidt farligt. Det er måske ikke så godt, at jeg taler med dem her, fordi hvis man ikke har den forklaring, så vil det bare være spændende. Ja. Så vil det bare sige, så vil barnet bare altså generelt sige, så lister man bare ud om natten. Eller at jeg begynder at komme med en hvid løgn. Jeg er sammen med min kæreste. Efter et halvt år, så ringer de så til kæresten og siger, men du skulle være hjemme for en halv time siden. Jamen, han har ikke været her i dag. Så har vi et problem, ikke? Ja. Altså, så jeg synes, at man som forældre er blevet nødt til at være meget, meget skarp på, hvordan man sætter grænserne. Eller hellere, nemmere sagt, gå med dit barn. Ikke? Altså, gå helt meget sammen med dit barn. Ja. Det kan være, at der er nogle ting, som bliver nemmere i forhold til at ses fremrettet, når barnet så bliver voksen nok og flytter hjemmefra og får sin egen familie. Altså, ja. Nu var du selv lidt inde på det i forhold til den behandler, du mødte på Bornholm, da du selv kom derover. Men hvordan sådan generelt, vinder man, eller opbygger man den der tillid til de unge, som, altså, nogle gange, når jeg snakker med unge mennesker, der har været i udfordringer i deres liv, og har haft sagsbehandlere og sådan nogle ting, så hører jeg tit, og så kommer der en ny sagsbehandler, du ved, og så skal det er ligesom om, de føler, at de starter forfra igen. De føler sig bare som et eller andet nummer i systemet. Ja. Altså, hvordan får man den der connection, der virkelig kan skabe noget værdi? Det er et godt spørgsmål. Altså, men man får det generelt ved, og altså, den måde, som jeg fik tillid til, altså den måde, jeg får tillid til de ældre, eller mine behandlere, jeg går selv til psykolog og psykiater og den slags der. Det, altså, der hvor det vinder min respekt, det er, at de knytter og lytter. Ja. Altså, at man lytter til barnet, man lytter til mennesket, og ikke efter 10 sekunder eller en halv minut kommer med gloser om, hvordan man skal leve livet. Nej. Men altså, at man gennem samtale, gennem proces, og det kan tage lang tid, at man følger barnet i de ting, der er svære, og får lov til at dryppe lidt undervejs. Ja. Altså det her med, hvordan gik det så til den her fest her med de her farlige mennesker? Har du røget sammen med dem? Nej, det har jeg ikke. Okay, hvad nu hvis jeg tager en drugtest på dig? Ikke? Hvordan var det så? Nu skal jeg lige holde mig til emnet her. Hvordan man får den respekt? Jamen det handler, jeg tror, og det er faktisk det, som jeg rammer ret ofte. Der er mange, der siger, vi vil have en behandler, som selv har prøvet at være kidnappet, en, der selv har prøvet at tage stoffer, en, der selv har prøvet at sidde i fængsel. Ja. Hvor jeg altid har sagt, jamen de andre, de kan også noget. Men jeg må indrømme, at det er jo mere teknisk, at de kan noget. Ja. Følelsesmæssigt og empatisk, der mener, at det er meget, meget, meget få mennesker, 1%, som kan læse sig til, hvordan det er at være hjemløs, og blive tortureret, og blive lukket baghold, og sælge stoffer, tage stoffer. Alle de her ting, som det gamle miljø byder ind med, altså byder på. Nu mister den lige hurtigt. Altså, så det var det her med, altså hvis for at få den her tillid og den her respekt, jeg mener, at dem, der skal have hjælp, de kan mærke på et menneske, om han eller hun ved, hvad de taler om. Ja. Og det er der, hvor jeg mener, at tilliden og respekten kan komme. Og jeg har mødt behandlere, som ikke har prøvet at tage kokain, ikke har siddet i fængsel, ikke har været udsat for overgreb eller noget i den retning der, som stadigvæk er knalddygtige behandlere. Ja. Men jeg har også mødt mange, som
du ved, som en eller anden dag, de bliver så presset af deres klient, så de siger, jamen okay, jeg har taget en streg kokain. Okay, men jeg har røget kokain, jeg har røget flere kilo. Altså, så hvad fuck skal jeg bruge det til, siger jeg, ikke? Ja. Altså, jeg mener, det er der, hvor at man skal... Det er der, hvor der er behandlingsfrihed i Danmark, som man siger, ikke? Altså, der er forskellige at vælge imellem, og det er nok meget godt, at der er det. Fordi ellers vil det måske blive lidt kedeligt. Ja. Ja. Det ved jeg ikke. Kan du prøve at forklare, hvordan hjælper man en ung, vred, udadreagerende person, som har dybest set mistet troen på hjælpen og systemet? Og det er nok et svært spørgsmål, men, ikke? Men, altså, men den er dyb nok, men jeg vil sige, jeg kan godt lide at blive udfordret på den, fordi... altså, nu kan jeg tage udgangspunkt i mit eget liv igen. Da jeg møder de gamle chikaler og dem, der vil mig ondt, der var du endelig og sådan noget, og du skal bare med her, og vi skal lige tale med dig, og altså, den måde jeg mødte dem på, det var, altså det lyder et eller andet sted så overfladisk, men at møde det mørke og det onde med kærlighed, altså med den her, hvad skal man sige, det her paradigmeskift, man har haft, altså den her energi og den her power, som man har, efter man har været så meget i mørket. At møde et menneske, der er hooligan eller slagsbror, eller hvad fanden de har committet sig til i forhold til vold og død og ødelæggelse, den kan reddes ved at møde dem først og fremmest 100% ligeværdigt. 100% ved at lade dem tale til dig, som dem de er. Sørg for at skabe det rum, som der er fyldt af tillid og tiltro til, at de gerne må dele med dig omkring de dybeste hemmeligheder, hvad angår vold og overgreb, for det er jo overgreb, når de slår på andre, eller lukker en anden baghold. Og få lov til at lytte til sådan nogle historier, og ikke gøre dem forkerte, men lytte til, at de har ligesom fået tømt det magasin af død og ødelæggelse og vold. Til lige pludselig så at kunne vende bøtten lidt og begynde at tale omkring, okay, men hvad har det givet dig at gøre de her ting mod andre, udover adrenalin og udover respekt for en gruppe, som før eller siden vil blive fængslet, og nogle ender på institutioner, nogle tager deres eget liv, fordi de tager for mange stoffer. Ja. Og så igennem proces, og få lov til at lytte til det menneske, der er så voldsparat, så de går forrest i den gruppe på 200 mennesker. Og få ham til at tømme magasinet i forhold til død og ødelæggelse og frustrationer i livet, til at begynde at belyse, hvad er årsagen til, at du gør de her ting her, min ven? Hvad er årsagen? Hvad er det, der gør, at du har brug for at gøre og yde smerte på andre mennesker, som ikke har bedt om, at de skal blive slået på? Det kan godt være, at de kan tage ud og se fodbold, eller tage på natklub, og måske er lidt udfordrende. Men gør det dig til et menneske eller et monster, i forhold til at være i risikogruppe for at blive fængslet og få domme, og ikke kunne få familie, ikke kunne få et arbejde. Altså, så igen, det er igen en proces, at vi kan lave en transformation. Der får vi ofte 3 måneder af kommunen til at rette op på et menneske. Okay. Alle mine sager, nu har jeg været selvstændig i snart 6 år, og jeg har stort set altid fået lov til at få efterværn på mine unge. Det vil sige, at jeg går fra 3 måneder til 6 år. Okay. Og det er en kæmpe... Altså 6 år? 6 år. Efterværende går fra 16... det går fra 16 år til man er 23. Jeg ved, der er begyndt at være sådan en lidt, hvad skal man sige, at man begynder altså det er jo fordi, at de unge mennesker, hvis de bliver fængslet og straffet, får en dom, så ryger de jo i ungdomsfængsel,
Og så kan man ikke bare løslade de unge mennesker. Altså man kan ikke bare kaste dem ud i samfundet igen, og lade dem køre videre. Man bliver nødt til at møde dem og samle dem op. Og der er det jo så, at de har mulighed for et efterværn. Nogle havner på opholdssteder, nogle havner på gaden, nogle havner i dysfunktionelle familier, nogle havner også i ressourcestærke familier, men hvor de bare ikke, altså hvor der bare er sket for meget i det miljø, som nogen nu har begået sig i, og forældrene de ikke ved, hvad der foregår. Så igen, at møde mennesket så voldsparat og så mørk i masken, har jeg faktisk ikke oplevet til dagens dato endnu, at man ikke kan ændre noget mørkt til noget lyst. Okay. Jeg håber, det giver mening. Ja. Det var et kæmpe virvar af en masse tanker og følelser omkring, hvordan man kan lave en transformation. Men jeg håber, at det giver mening. Ja, helt sikkert. Når man som ung eller gammel for den sags skyld, men når man når til den erkendelse, og man ligesom begynder at arbejde sig ud af mørket og frem mod en bedre fremtid, hvis man kan sige det sådan. Det er jo tit forbundet også fuldt af noget skam og sådan nogle ting, at man har været i misbrug og sådan noget. Hvordan arbejder man så ud af det? Altså, kan du føle, man kan godt være... Til. Ja, tit så er man jo man er tynget af en følelse af skam over, at du ved, sit misbrug for eksempel, eller man har måske gjort nogle andre grimme ting. Ja. Hvordan arbejder man så ud af den skam? Skyld og skam, men der er jo nogle helt klare måder og metoder til at håndtere lige præcis skyld og skam. Igen vil jeg sige, det er jo, og for mit vedkommende, så er det jo at møde mennesket i den, i den term, som det nu er. Altså, vi kan dele den op. Kriminalitet, skyld og skam, vold, altså der hvad skal man sige, og hvis det er forhold til skyld og skam, jamen der er jo, hvad skal man sige, jeg synes, at det er meget, meget individuelt først og fremmest, ikke? Men altså, igen har man fået åbnet op for de kamre, som der har læret situationer, som er årsagen til skyld og skam. Hvis man får åbnet herop for mennesket, som der kan fortælle omkring, hvorfor de er ked af det, eller hvorfor de ikke har tænkt sig at angre tidligere, end hvad den situation nu rammer dem for, jamen så vil jeg mene, så er det jo der, man kan arbejde videre. Ja. Altså, det er svært at sige sådan, med 2 fede streger under, hvordan man håndterer, fordi det er så bredt, og det kan være, det er så meget data, som der skal komprimeres, og ligesom kunne håndteres til fremadrettet livsstil. Fordi ingen tvivl om, der er meget skyld og skam i, når et menneske overgiver sig, og man tænker, fuck mand, jeg har stjålet fra min far, jeg har løjet over for min mor, jeg har stjålet fra min familie, jeg har gået i butikker og taget ting, der ikke var mine. Fuck mand, hvis jeg gjorde det i dag, jeg vil ikke turde gøre det i dag. Hvorfor? Jamen fordi det vil være skamfuldt at stjæle fra og tage noget, der ikke er mit. Men den evne besidder man jo ikke, når man er misbruger, når man er dopet, når man har stofferne i sig, eller hasen, som der bedøver en for empati og for gensidig respekt. Men når vi så er ude af det, så kan vi begynde at arbejde som behandler med, hvordan vi får krystalliseret den her skyld og skam. Ja. Hvordan vi får angret til far og mor og sagt undskyld, for de har været et møgsvin, et egoistisk møgsvin, der ikke har været taknemmelig over for den måde, I har vist mig kærlighed på. Jeg var ikke i stand til at se det. Ja, det er også en del af processen. Det er en kæmpe del af processen at få lov til at sige til de mennesker, som man har gjort fortræd, eller som man har svigtet, fordi at stofferne har været det forhold, man har haft. Ja. Så har man altid mulighed for at komme tilbage med hjælp, vel og mærket. Ja. Og ligesom sige, prøv at høre, nu laver jeg en liste over de mennesker, som jeg har gjort fortræd. Det er ligesom Narcotics Anonymous' 12-tidsprogram. Der laver vi også en resistance-liste. Altså, så man har mulighed for at komme tilbage og kigge på de episoder i livet og de mennesker,
og som man har gjort fortræd kvæg ens egen skyld og skam. Ja. Jeg håber, det giver mening. Det gør det. Godt. Det har været skide interessant at snakke med dig, Josh. Jeg tror bare lige her til sidst, jeg vil... hvis nu der sidder nogle forældre derude, der lige har opdaget, at deres børn ryger hash eller tager andre stoffer, hvad er så det bedste råd, du kan give til dem? Ja, men det bedste råd, jeg kan give til forældre, det er, hvis I ikke magter eller har mulighed for at hjælpe jeres barn, så ræk ud efter hjælp. Fordi det at være forældre, det skal helst værnes, det skal helst bibeholdes. Når en far og mor, når en familie begynder at operere som detektiv, begynder at snage i den telefon eller de relationer, som deres barn har, det pisser bare ens barn meget mere af. Det gør også bare, at barnet bliver meget mere aggressivt, eller meget mere får lyst til at tage flere stoffer, eller være endnu mere rebelsk. Ja. Fordi, hvorfor fuck er det, du ringer til min ekskæreste? Men det er fordi, du var til fest med hende. Du ved, jamen, hvad rager det? Du ved, altså, så igen, når far og mor begynder at være detektiver, eller begynder at sige, vi skal tage nogle uprøver på dig. Okay, why? Fordi vi skal vide, om du tager stoffer. Okay, hvad så bagefter? Jeg bliver ringet, jeg har sat til, det kan ikke tælles på 2 hænder, mange forældre. Vi skal bare finde ud af, om vores barn tager stoffer. Okay. Når vi så har taget den drugtest, hvad så? Ja. Så ved vi det jo. Ja, hvad vi bruger det til. Ja. Altså, så igen, række ud til nogle professionelle, som der ved, hvordan at man skal møde de her unge mennesker. Ja. Fordi det vigtigste for forældre, det er at bibeholde relationen med barnet. Den kærlige, den omsorgsfulde familie, som det faktisk ofte er, kan man sige. Altså, der er nogen, der ikke er så heldige at have en familie. Men dem, der har familier, altså, der er det vigtigt, der vil jeg sige til forældrene, bliv ved med at være forældre. Ja. Og bliv ved med at række ud til de professionelle, som så kan give noget coaching, noget familiebehandling, noget en-til-en coaching i forhold til barnet, og så sammen kan man så begynde at samle op og køre en fælles retning igen. Det er meget, meget overfladisk sagt det her, men det er sådan, det er den eneste måde, jeg kan forklare det på. Det giver mening. Jeg tror nemlig, det er rigtig nemt som forældre, tror jeg, at komme til at træde forkert med de bedste intentioner. Hvis man begynder som forældre at snage for meget, eller være for mistroisk, eller vi tror ikke på, at du taler sandt, det kan man ikke bruge til noget. Jeg sorry to say, men der er nogle gange så får jeg beskeder og opkald og mails fra forældre. De er så frustrerede, men samtidig så bruger de også en halv side på at sige, hvor forkert deres barn er. Det kan jeg ikke bruge til noget. Men jeg kan bruge til noget, at vi kan begynde at tale om, hvordan vi kan finde en retning i forhold til, at deres barn eller jeres barn ikke, ikke skal stjæle isen i fryseren, eller at man får et opkald, at der er blevet solgt ting og sager et eller andet sted, eller hvad fanden det måtte være, undskyld mit sprog. Men altså, der er så mange ting, det handler om at samarbejde. Det handler om at række ud efter hjælp. Jeg er 44 år gammel, jeg rækker ud efter hjælp. Jeg rækker ud hver dag til folk, fordi jeg laver sgu også fejl. Altså, men til jer forældre, please, bed om hjælp og række ud til dem, der skal rækkes ud efter. Der i dag, dengang jeg var på jeres barns alder, der var sgu ikke så meget hjælp at hente. Der var ikke noget, der hed Siri eller Google eller noget andet. Altså, men det er der i dag. Det er givet videre. Skide godt. Tusind tak, fordi du gad være med her. Tak, fordi jeg måtte få lov til at deltage i snakken over. Og tak for dig. Tak. 100%.